Nå, mine damer og herrer, nu er vi landet her i festteltet på Døllefjelde Musemarked. Og jeg står sammen med min gode kammerat Christian Højmark. Vi har lige trukket ham med ned i dagens anledning. Helt vejen fra Viborg. Hvordan var det, jeg kom med herned til? Oha, det er jo en lang tur, formand. Men hvad gør man ikke for at se dig? Basse for helvede. Nå, men planen er i dag, at lige nu her skal vi lige drikke et par bajer. Og så er planen mig og Højmark. Vi skal lige ud og studere terrænet. Vi skal ud og se, om der er nogle lækre hapser, vi kan tage med hjem i aften. Og du lukker bare bøtten. Og så skal vi ud og se, om der er nogle boder, hvor man kan købe noget lækkert. Fordi Døllefjelde Musemarked, det er ikke engang om året, og det kommer man ikke glip af, selv hvis man er fra Jylland. Så hvis I ikke er her på kanalen, og vi har valgt at kalde den Burmeisters, for det er vores kameramand. Han siger, det ikke er navnet, men det kalder vi det i dag. Er du enig? Rejse. Rejse. Så her på Burmeisters, der laver han det kan være, det bliver det eneste afsnit, I nogensinde ser. Det kan også være, der kommer flere, man ved det ikke. Men nu hænger vi den her, og så går vi ud og kigger på nogle kællinger. Eller damer, det må man ikke sige på fjern. Ja. Nu hænger vi den her, og så går vi ud og kigger på nogle damer. Søde damer. Nå, men altså, nu når vi er ved det, inden vi går ud og studerer terrænet, så skal vi jo lige huske at fortælle om Dølles højdepunkter. Når du kommer på Dølle, så skal du have en kold fadøl. Og så skal du for guds skyld ikke glemme, det er Døllepøl. Det her, det er Døllefjældes specielle. Vi kalder det en døllepøl. Vi kalder det en døllepøl. Og det der kommer rundt til, det kan også øjevisen. Det er min datter. Men døllepølle, det skal du opleve, hvis du nogensinde besøger Døllefjelde Musemarked. Fordi det... Roskilde! Nå nej, vi er på Dølle. Men misforstår det altid, ikke også? Hvem jeg snakker med? Jeg snakker med Danmark. Nej, der er kamera på. Du kigger lige forbi kameraet, det er sgu da der. Men så det vil jeg bare fortælle jer. Næste år, når Døllefjelde kommer, så tager jeg lige en døllepølle. Det næste, I ser, det er mig, der står og snakker med en fremmed. Det kan jeg godt fortælle jer. Og fortæller, hvor flotte øjne hun har. Bet me, what's here? Ja, men det må I gerne, Skal jeg tage det af jer? Ja, tak. Det kommer med det. Ja, det er fedt. Nå, men mens vi alligevel har jer, hvad bringer jeg til Døllefjelde i år? Min kæreste. Jamen, hvor er I fra? Er I ikke nede fra Lolland af, eller hvad? Fra Fyn og Jylland. Jamen, Man kommer kun til Dølle, når man er single. Nej. Men det er landbrugsvennerne, der er her. For helvede. Men hvad synes I om Døllefjelde Musemarked? Det er fedt indtil videre. Ja, det kører. Ja. Det er dejligt at høre. Hvad siger du, Højmark? Tilpas indtil videre. Du skal ikke stå med ryggen til kameraet, for helvede. Jamen, ja, det er meget tilpas. Men det er hyggeligt at møde jer. Kan I have en god dag? I lige måde. Hvad nu? Hvad fanden foregår der? Jeg ved ikke, hvad jeg laver, Line. Line, hvordan er det at stå i barn? Hvordan er det at stå i barn, Line? Hvordan er det at stå i barn? Det er pisse hyggeligt, siger hun. Få nogle shots, eller hvad? Hvem er det, vi venter på? Din mor. Nå, din mor. Videre. Vi skal lige... Magnus! Det er med typisk. Så inviterer man jyder ned, og så skal man stå og vente på dem. Det er ikke engang noget ud af teltet endnu, og du har alt det content, du skal bruge herinde, mand. Siger han stå bag. Siger han så bag. Du har alt det. Der er så meget ikke børnevenligt på den her kanal. Vi vil gerne sætte en advarsel. Inden I ser denne video, skal I vide, det er ikke familievenligt. Og ikke til 16 plus. 16 plus, 18 plus. Er vi klar? Ja. Ja. Det er ikke så hurtigt. Vi skal lige... Så var jeg ved at tage det 0. Hey, Grætten! Er det nu, eller hvad? Ja, okay. Vi skal den retning rundt, og så går vi hen, og så slutter vi ved radiobilerne. Tendens. Planen er nu. Nu går vi ud og ser markedet, og hilser på nogle damer, laver nogle interviews, og så slutter vi af i radiobilerne. Okay. Ja. Og det er dejligt. Det er fedt. Og vi samlet. Vi er samlet, solen skinner. Det er sol, det er kællinger nu. Har vi resten af holdet med? Ja. Sammen med holdet, damerne, de kommer. Det kommer man ikke bagfra. Jeg kan se mange andre kamerahold. Se, vi sætter live på TikTok. Vi sætter også live. Det gør vi ikke, men det lød meget godt, gjorde det ikke? Men vi er klar på et interview. Vi prøver at filme noget YouTube. I laver YouTube? Ja, vi prøver at lave noget. Vi har jo lavet noget tv, mig og Højmark. Nej, hvor hyggeligt. Vi har været med i Kærlighed i Førersædet på DR TV. Ved du hvad, det har jeg faktisk
godt se. Ja, det var skønt, og I som er kommet til Dølle i dag, hvad er planerne for aften? Ja, men min plan er jo, at jeg bor jo i Maribo, så jeg kommer jo på Dølle hvert år. Højmark, han bor jo i Viborg, men han skulle opleve Dølle, så jeg har sørget for at invitere ham herned til Dølle. Og hvordan er det så at være på Dølle for første gang? Jamen altså, det er kæmpestort i forhold til vores stalderi rundt ude ved vores stald. Det er jo kæmpestort. Det er kæmpestort. Giga. Og mødte ham her, og jeg tænker, han nok skal passe på mig. Ah, men fedt. Jeg skal nok lære ham med Døllefjeld her. Jeg har hørt en lille fuld syng om, der er død blive herude. Kan du kraft det? Ja, prøv at se hende, der interviewer mig. Hun er en sød pige, er hun ikke? Jeg skal bare lige høre, hvad er det vigtigste, man skal prøve på Dølle? Og det vigtigste, du skal prøve, når du er på Døllefjeld Musemarked, det er en døllepølle. Det er at stå i en af festteltene og opleve stemningen. Og slut, men ikke mindst, at kysse en sød pige eller en sød fyr. Det hører med til Dølle, det skal bare med. Også hvis du er kæreste, også hvis du skal bare go for it. Og bare til dem, der måske ikke lige har set det program, I er med i, kan jeg få jeres navne her til sidst? Christian Højmark. Yes. Stefan Brun, Kærlighed i førersædet, DR TV. I kan se det derinde. Fedt, tak I to, mand. Ja, i lige måde. Ja, tak. Skal jeg lige tage den 2 minutter? Ja. Ja, du har mikrofonen nu. Altså, Det ved jeg sgu ikke, om man tør. Ja. fordring nummer 1. Bedste score-replik overfor en random tøs. Jeg er klar. Fuck. Ja, men ved du hvad, jeg giver dig allerede et skud. God aften. Kunne du egentlig tænke dig at være brun hele året rundt? Ja. Det kunne du godt. Ja. Mit navn er Stefan Brun. Hvis du gifter dig med mig, så er du brun hele året rundt. Nej, jeg tror på... 0 til Stefan Brun. Så er det dit tur, Højmark. Fuck, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Det er jo ikke lige så god som mig. Det gælder. Men altså, jeg skal lige sige, at hun var lidt ung. Jeg tog bare den første og den bedste. Jeg kan godt se, da jeg snakkede med den, der var ikke god. Sådan. Ja, sådan. Højmark. Vi tager lige et interview. Ja, dreng, dufter der kød i hovedet, man. Dufter der af kød? Hvad tænker du på? Kød. Jeg tænker, ung, det er mig. Fræk, du ved, ikke? Så er vi ude af kød. Hvorfor er du på Døllefjeld? Det ved du sgu da godt. Nej, er det fordi, du skal ned og have noget fadøl? Der er sgu da noget drikkelse og noget musik og noget der. Nogle dejlige damer. For helvede, skål, kammerat. Kan du have en god aften? Det er lige meget godt, ikke? Nå, det var din udfordring, Højmark. Hej! Hej. Kan jeg lige spørge dig om noget? Nej. Fuck! Satan! Højmark, det bliver nødt til at prøve den. Men så ved du hvad, så skal du have chancen. En skorreplik til et random tøs. Go for it. Mere end at være sammen med 2 medieluder, eller? Bare tag et random tøs, giv mig en skorreplik. Nej, jeg giver kraften med. Er det nu, det går ned, eller hvad? Ja, men det er, det går ned. Er det nu, det går ned? Hvad hedder du, min ven? Nej, jeg hedder... Hej, Peter. Hvad hedder du? Hvad brækker dig til Døllefjældet? Jamen, det er faktisk det er sjovt at sige det. Det er fordi, mine gamle forældre, de siger til mig, at de aldrig nogensinde været med. Ved du det så? Så kører man ned. Men nu har de nogle chauffør hjem, for chaufføren holder sig fuld. Så nu er I strandet på Døllefjældet? Ja, det kan man godt sige. Altså men for helvede, kammerat. Hvad er de 3 vigtigste ting, når man er på Døllefjældet? Erik, du skal sørge for nok hvede. Det er ting, Ja. En flæskesteg-sandwich. Det er næsten must-have. Den tredje, ikke også? Hvis du kan få et godt tilbud på shots, så gør du det. Nu er det i orden. Kan du have en god dølle? Ses med. Ja, vi ses. Trine, hvad er ligheden mellem mig og en døllepølle? En vej og en døllepølle. Mig og en døllepølle? Det ved jeg ikke. Ja, det er, at vi er sgu da ens. Det ved jeg jo ikke skidt om. Hold kæft, mand. Alt det. Det her, ikke også? Det er helt op og kyre. Jeg er så klar på den her tur. Ved du hvad? Helt. Døllefjældet, det skal man opleve på det fulde 5. Nu går vi lige forbi et sted, hvor vi kan få et lille glas mjød. Og så tænker jeg, at vi skal prøve det. Det bliver klippet lidt random sammen. I er ikke vant til, at folk snakker så meget om det. Men jeg er en helt anden slags YouTuber. Jeg vælger at sige, jeg fortæller, hvad jeg gør. Så det vil sige, at jeg lavede et cut tidligere. Og det cut får I set senere hen, hvor jeg hopper, og så lander jeg der. Det er skidesmart. Ellers bliver det klippet anderledes rundt. Der er ikke rigtig nogen, der ved det. Glæder jeg til at se det. Jamen, Claus, nu var jeg jo her i går. Og hold kæft, hvor jeg hyggede mig med dit selskab. Jeg fik nogle gode mjødflasker. Men til andre folk, der ikke har været på Dølle før, kan du fortælle dem, hvad det er, I gør ved Dølle? Jamen, jeg synes jo, vi tilbyder Dølle et produkt i form af mjød, som både er lidt rund og fyldigt i smagen, men også præget med lidt frugter og lidt lækkerhed, som også er velegnet for folk, der ikke har smagt mjød før. Så det synes jeg helt klart er noget, der er værd at komme ned og smage.
Nu har jeg jo selv smagt flaskerne, men jeg har jo min tv-ven her med fra Viborg af. Kunne vi give ham en smagsprøve og give hans ærlige opinion på jeres bedste flaske? Det synes jeg helt klart, vi skal, og jeg synes, vi skal gå herop foran, fordi han skal have lov at smage lidt af det hele. Ved du hvad, så er det, vi giver et skud. Så kan vi... Højmark, hvis du stiller dig her ved siden af mig, med siden til mod Burmeister. Jamen, her der får du en klassisk mjød på noget kløverhonning. Sindssygt lækker og rund i honning. Al mjød er brygget på honning, vand og gær. Hvad siger du, Højmark? Det smager fandme godt. Jamen, så lad os da arbejde lidt videre. Her der har vi en lindehonning. Der har vi den her lidt undertone af hyggeblomst, eller hyldeblomst, vil nogen nok kalde det. Det smager flot, det kan jeg godt fortælle dig. Altså, den er jo lidt mere sød jo, men altså... Du kan godt lide den. Jo, fra sommeren. Men han gemmer jo det bedste til sidst, eller i hvert fald deroppe af. Lige præcis. Vi skal jo ikke starte med det gode, fordi så vil hun løbe med det samme. Her der har vi en mørk sensommerhonning. Meget mørk og meget intens i honningsmag og duft. Sindssygt lækkert. Hold da op. Kan man smage det der? Det er dejligt. Men bare vent, nu kommer vi til min yndlings. Den tylede jeg jo en flaske af, inden jeg kom ned på Dølle. Så nu skal du høre den her. Jamen her, der har vi en helt almindelig honningmjød, hvor vi har tilsat lidt syrlige æbler efter gæringsprocessen, sådan så at vi får den her runde, fyldige smag af de her syrlige æbler, sammen med den søde honning. Jeg sværger, den smager af æblejuice. Jeg tror aldrig, jeg skal give dig ret, men... Den er flot. Men nu er der 2 flasker tilbage, og vi skal lige have dem igennem dem alle sammen. Er der flere? Der er lige to mere, men nu kommer du til de gode. Prøv du drikke mig fuld for? Ja, for helvede. Jamen, vi fortsætter med lidt kirsebær. Den er sindssygt lækker og rund i kirsebærsmagen, og dejligt sød i smagen. Det er min bedstemor lærte mig at drikke i gamle dag. Den er også sindssygt lækker hen over lidt vaniljeis, hvis du lige skal forkæle damerne. Eller med lidt dansk vand, og så som en lækker velkomstdrink. Det er lækkerier, det der. Det er lækkerier. Og nu får du den sidste hovedpræmien. Den bedste af det hele. Han var der. Så nu får du hovedpræmien. Jamen, vores skovbær. Sindssygt lækker og dejlig rund i smagen. Den er god. Jeg er rund. Nu har du været barn, ligesom jeg har været barn, så når man altid lavede snobrød og sådan noget, så blev du altid møghamrende brændt og råt indeni. Men den her blå marmelade, som altid kunne redde vores snobrød, den har du i flydende form her. Hvad siger du, Højmark? Det er da den bedste. Jamen, det er jo det, jeg siger, man får altid hovedpræmien til sidst. Hvis du lige hurtigt skal fortælle, hvem I er, hvor I kan blive fundet henne. Jamen, vi kommer fra det, der hedder Larsten, og vi holder til i Hedehusene. Vi har vores webshop, men ellers så tager vi rundt på rigtig mange markeder i Danmark. Både middelaldermarkeder, men også nutidsmarkeder, og bare sælger vores lækre brand. Ved du hvad, super. Tak skal du have, min ven. Selv tak. God aften. I ham der, tror jeg. Hey, kammerat, må vi ikke stille dig på spørgsmål? Ja, præcis. Du ligner en sultan, og du er kommet her for at score, er du ikke? Nej, det er ikke. Er det kæresten, der siger, at du skal sige det? Ja, det er min kæreste. Hej, kæreste! Har jeg fortalt dig, hvor pænt øjne du... Ej, slap af, nej. Dårlig content. Hvad hedder det? Hvad bringer jeg til Døllefjeldet som et par? Det er sommerhustur. Så I er ikke engang fra lokalområdet? Nej, det er vi ikke. Hvor tror du, vi er fra? Men er du en københavner, er du ikke? Måske er Københavnstrup. Ja, inden for det, altså du ved, lige når man kører over Farøbroen, så kommer man forbi Næstved, og så starter København. Ja, det er nemlig. Ja. Hvorfra er København? Fra Nørrebro. Nørrebro. Hvad satan? Jamen, hvad er jeres oplevelse med Dølle indtil videre? Jamen, vi har kun været her en halv time, så det er meget godt. Hvem er dig? Du er herfra? Jeg er lokalområdet. Jeg har jo været her i 2 dage nu. Og begge dage, det går ud på bajer og smøger og damer. Det er jo... Han ved, hvad det drejer sig om. Han er kommet på Dølle før, det er ikke hans første gang. Nej, det er det. Han har været siden sidste år, jo. Og hvad siger fruen? Hvad synes du? Hej, det er også det er første gang, jeg er her. Du er ikke blevet til videre før? Nej, det er jeg ikke. Man kan godt mærke, du er lidt spændt. Prøv lige... Jeg står bag kameraet, faktisk. Jamen, du må gerne gå bag Burmeister, og så... Må jeg styre? Sender I live? Nej. Det bliver klippet sammen til en YouTube-video. Nå, okay. Hvad er jeres... Det ved vi ikke nu. Det er helt nyt? Meget nyt. Det er helt nyt. Mig og min kammerat Højmark, vi har lavet noget tv på DR TV, og nu blev vi enige om at starte op med en YouTube-kanal. Ej, hvor fedt. Jeg arbejder på DR.
Okay, så kender du Kærlighed i førersædet? Ja! Stefan Brun, Christian Højmark. Ej, hvor dejligt. Da vi var med i jeres datingprogram, og for os begge to gik det lige præcis af helvede til. Af helvede til. Så I er kommet her på Døllefjelde Musemarked? Ja, det har jeg gjort de sidste 10 år, men han kommer hele vejen fra Viborg af, bare for at være her. Men hvordan lykkedes det så med kærligheden? Nu er det lige pludselig gået helt fuld koncert. Nej, mig, der interviewer jer. Ja. Okay, hvordan er det gået med kærligheden siden da? Ja, men vi var jo med i tv-programmet, og vi troede begge to, vi havde fundet den eneste ene, men det gik bare ikke godt. Det gjorde det ikke. Og ved du hvad? Så fandt vi sgu hinanden. Så fandt vi hinanden. Også på sådan en romantisk plan? Nej, for vi er pissegode makker. Det er jo... prøv. Det er jo ikke kærligheden mellem to mænd, der er ulækker. Det er sexen. Og så er jeg ude. Jeg ved ikke, hvor meget det her, man må lægge på YouTube, men vi... Jeg tror ikke noget. Vores kameramand, han er professionel i det her. Jeg har været til en reel, så det er, vi ved ikke, hvor nogle... Ja, men hvad laver man til en reel? Det ved jeg ikke. Klipfarmer du? Ja, I klipper bare lige det, der skete lige der, og min reaktion, og så tror jeg... Så perfekt. Det er som det allerforreste, som sådan en godt hook. Ja, det er professionel. Hvad hedder du? Josefine. Josefine, flot navn. Alexander. Alexander, kan have et godt dølle. Ha' det godt, Hej. Hvor vi hygger. Hvad fanden? Hvad er dit første indtryk af at gå ind i krammerteltet? Genbrugstøj. Genbrugstøj? Men herinde... Altså, vi kan godt finde... Jeg tror godt, vi kan finde en rigtig fin kjole. Så, Ja, en fin kjole. Ja, men herinde, der er en krammer, og der er rigtig mange ting. Så vi kan finde det hele. Nu er planen, at vi skal finde noget af det... Kan vi finde hatte herinde? Nej, men du kan finde lovlig hash. Det er ikke lige mig. Nej, det er heller ikke mig, men vi skal da over se på det. Så for satan, der er trængeren. Ja, men jeg ved jo ikke, hvad der foregår. Ja, men han er jo helt i chok. Jamen altså, for helvede, mand. Altså, det er jo, vi er jo ikke vant til her i Viborg. Det er jo, vi skal i sexshop. Det her, det er jo udenfor, når vi er i Viborg. Så ja, præcis. Det er din telt, vi er stadig i chok. Man må ikke være politisk på kamera, men helvede, hvor sker der meget. Stemte du ind? Ja, i hvert fald ikke rød. Jeg stemte, det må jeg godt sige, Liberal Alliance. Jeg ved bare, det er derfor, vi er med der. Så, godt. Herrene her. Er der en af herrene her, der har tid til at snakke? Det er direktøren. Det er direktøren. Vi stiller os selv det spørgsmål, hvordan I kan stå uden politiet vælter jeres brud og sælge hash på Døllefjelde Musemarked. Jamen det kan vi jo, fordi det er lovligt, det vi sælger. Og det lyder jo fuldstændig surrealistisk. Kan du forklare, hvorfor at jeg kan købe en klump her, uden at blive arresteret? Ja, det korte, det vil jo være at sige, at det er fordi, det ikke er gjort ulovligt. Men hvorfor er det ikke blevet gjort ulovligt? Jeg ved jo, at hash er ulovligt, men du fortæller mig, det er lovligt. Du bliver nødt til at forklare. THC er ulovligt. Nu bliver det spændende. Ja. THC er lovligt. Og hvad er THC? For dem, der ikke ved det. THC det er det, folk kender som hash og cannabis. Generelt det, man bliver skæv af, ja. Okay. Og hvad kan man købe en klump til, som man vil kalde det? Altså prismæssigt, tænker du? Ja. Her, vi sælger jo 1 gram for 65 eller for 75. Og det er billigt. Det lyder i hvert fald billigt. Okay, billigt. Her betaler man jo også moms. Præcis. Så bliver jeg skæv, hvis jeg ryger det? Vi vil ikke opfordre dig til at indtage det. Og vi må heller ikke rådgive om, hvordan det gør. Nej, men det er pivlovligt, det vi gør her. Ja, pivlovligt? Ja. Men nu propper jeg den her i lommen. Ja. Og så går jeg ud af døren, og så møder jeg en betjent, der vil retssage mig. Hvad så derfra? Det er jo rart, at folk ved det. Vi har i hvert fald hørt fra folk, at hvis de har vist vores visitkort, så siger de, det er okay. Det er vildt. Og hvor kan folk finde jer? Kan man købe det online, eller kan man kun møde jer på markeder? Man kan altid møde os på Dølle, nu er det 3. år i træk. Og ellers så har vi både en Facebook-side og en webshop. Ved du hvad, det er en stor fornøjelse at møde jer, og det kan da være, når kameraet slukker, vi lige skal prøve at ryge sådan en pind. Ja, fedt. Jeg håber, jeg glæder mig til at se jer. Det er i orden. Kan I have det godt? Tak for besøget. Hej. Tak. Hvor mørket falder på over Dølle, så synes jeg jo, at vi skal skifte over til et helt andet sceneri, hvor boderne lukker, og festerne begynder i de store telte. Og hvis jeg synes, det var sjovt, så synes jeg, at I skulle have ramt det der subscribe-button og give os et like, og så tager vi den derfra. Så kan I huske, jeg klippede over til, at vi skulle have nogle klip, hvor jeg drak bajer. Uden mikrofon. Nu har jeg en mikrofon. Nedbøjne! Vi skal jo finde nogle interview. Kig op på fugle med storm. Det er lørdag, og hvorfor blev de væk?
Nå, jeg bringer dig til Døllefjeld Musmarked. Er jeg svært ved at gå på mine ben, når jeg har det sjovt? Du er her for at drikke bajer. Indavl. Okay, er du fra Plutten af? Fra hvad? Lolland for helvede. Nej, men jeg elsker fucking Lolland. Hvad han hedder? Han spurgte, om jeg var fra... Plutten? Plutten? Nej, jeg er ikke fra Lolland. Men jeg arbejder hernede. Han har været med i det der datingprogram. Jeg ved ikke en skid, mand. Det der med lastbiler. Han hedder Stefan. Han er sgu da ikke en lastbil. Hvis du skulle give 3 gode råd til folk, der skal på Dølle første gang, hvad vil du give til dem? Det er en helt anden atmosfære, end det er nordpå. Folk er høfligere, og halvdelen af bestanddelen har sikkerhedssko på. Så skal det være. Kan du have en god aften? I lige måde, bror. Kan du have godt? Ikke at se sådan. Der har vi været. Det er der, så vi gør en Kingston. Jeg har øjnene på dig. Ja! Nå, drengene, pigerne, holdet. Hvad bringer jeg til Døllefjeldet Musmarked? Musikken. Musikken. Bajer. Ja. Damer. Ja. Er du kæresten? Ja, det der bringer os til Døllefjelde Musmarked, det er simpelthen bare at bruge en masse penge. Jamen, er det kun små børn, der er hernede? Ikke os. Ikke os. Nej, ikke os. Nej, I er jo ikke en dag over 18. Jeg er 19, men okay. Kan jeg ikke god Dølle? Det kan vi ikke bruge til. Du er over 18, så kan jeg ikke. Ja, ja da. Dag, kammerat. Hvad bringer dig til Døllefjeld Musmarked? Jeg blev tvunget. Du blev tvunget af... Hvor kender du fra? Jeg kender ikke fra. Nå, okay. Hvor har du fået kæresten fra? Jamen, det er Rønne. Rønne? For helvede. For helvede. Altså, vi kommer jo ikke hernede fra ligesom dig. Sverige, vi mødte hinanden. Er du svensker? Nej. Bruger du de svensker? Ja, vi var til Redline i Sverige, og så havde vi en fælles ven, hvor vi mødte hinanden. Hvor romantisk. Men nu snakker vi ikke kærlighed. Hvad bringer jeg til Døllefjeld Musmarked? Hvorfor ikke? For jeg elsker dit navn. Og din holdning er vild med det. Du er min Coco Chanel. Kan jeg have en god aften? I lige måde. Pas på dig selv. Hvis du skal give 3 gode råd til folk, der skal på Døllefjeldet første gang. Det kan jeg jo ikke, så skal man være over 18, og i hvert fald ikke helt så med, tror jeg. Ja, præcis. Ja. Kan du have en god aften? Kan I have en god aften? Hvad så, min ven? Hvor bringer du til Døllefjeldet Musmarked? Hvad? Hvorfor er du på Dølle? For hyggen. Og for at lave damer? Nej, jeg har min kone med. Undskyld, kone. Nå, hvis du skulle give 3 gode råd til folk, der skal på Dølle første gang, hvad skulle det være? Alexander! Ja, der er jo masser af musik og glade mennesker. Og lidt køb. Ved du hvad? Det kan vi lige bruge. Kan du have en god aften? Lige måde. Alex! Sander! Alexander! Kom her, bror. Hvad er det livestream til? Det er ikke livestream til noget, det er YouTube. Nå, ja, hvad er det? Hvad bringer dig til Døllefjeld, homie? En masse god stemning. Og damer? Ja, samtidig. Hvis du skulle give 3 gode råd til folk, der skulle på Dølle første gang, hvad skulle det være? Hygge jer. Købe en masse alkohol. Og være en masse venner sammen. Sådan, bror. Vi ses. Happy baby. Lo. Ja. Jamen, nu er jeg jo alene, og nu går vi lige igennem crowden. Vi er nået til de mørke timer, hvor festen er taget over, og folk de begynder at drikke som nogle svin. Ikke mig, jeg drikker alkoholfri. Så ja, det er vigtigt at drikke alkoholfri, når man er i byen. Tænk på jer selv. Alkohol er dårligt. Og for at jeg ikke bliver censureret, så skal jeg sige, at det er saftevand. Så hvorfor er du på Døllefjeld? Jeg skal være pissefuld. Og hvordan går det? Det ved jeg ikke. På en skala fra 1 til 10, hvor stiv er du nu? 2. 2? Er du først lige kommet? Nej, jeg har været siden i middags i går. Der vil jeg nok stille den på 30. Hold kæft, mand.
Hvis du skulle sige noget til folk, der skulle første gang på Dølle, hvad vil du sige? Der er shaker i ølvognen. Så skal det være. Kan du passe på dig selv, kammerat? Shaker Sport Club. Fuel, alkohol, Motorhorn. Vi kan lide det. Kan du have en god aften? Og lige måde. Ja. Vi tager lige at gå baglæns. Jeg er for tv. Jeg laver et godaftensshow. Nej, det gør jeg ikke. Man må godt lyve lidt, når man er på Dølle. Hvad så, bror? Så med bror. Er vi klar? Nå, du er videre. Er det sådan rigtig... hvad filmer vi til? Noget YouTube? Hvad hedder kanalen? Jon Vejlemann? Nej, jeg er Stefan Brun. Min ven er gået. Vi ses. Peace out. Hvad så, fuck boys? Hej. Hvad bringer jeg til Døllefjælde? Vi skal høre pattesutter. Pattesutte slik? Ja. Ja, men det er dejligt. Kan jeg have en god aften? Ja, mange tak og lige måde. Ja, men der er jo mange forskellige mennesker hernede i alle aldersgrupper. Goddag. Der er mange aldersgrupper hernede. Vi har helt de små børn, vi har de gamle mennesker, der er lidt af det hele. Døllefjældet er et fantastisk sted at være. Det bliver man bare nødt til at sige. Vores kameramand, han vælter bare igennem mængder af mennesker. Fordi der er mennesker lige meget, hvor du kigger hen. Kigger man ud over bare poppen. I kan se det. Der er mennesker overalt. Jeg synes, der er Det er sgu da Stefan. TV2 Zulu. TV2 Zulu. Og den er stadig tatoveret, drengene. Hvad, boysene? Hvad hedder I? Alexander. Kasper. Morten. Hvad bringer jeg til? I kigger lige i den retning her, hvis vi lige laver en halv cirkel på ham her. Hvad bringer jeg til Døllefjælde Musemarked? Øl og pølser. Jeg gad godt at møde truckeren. Ja. Det var konge af landvejen, ham selv jo. Ja, tak. Hvad er planen med i aften? Skal I ud og score damer? Vi skulle fløjte efter damer. Ja, vi skal prøve fløjte. Altså øl, fisse og hornmusik. Så skal det være. Hvis du, vi tager lige dig her. Hvis du skulle give et råd til nogen, der skulle på Døllefjælde. 3 gode råd hurtigt. Hvad skal de opleve? I hvert fald ølene, i hvert fald 100. 100 bajer. Altid 100 bajer. Og hvad med stemningen? Stemningen er jo altid god jo, så det følger jo med jo. Hvad med damerne? Det gør vi altså ikke. Vi passer os selv her. Ja. Så smager ham der. Hvad med damerne? Det er blandet. Det er blandet. Er der noget, der er hernede? Måske. Det er kropperdrejende. Drik 3 fadøl mere, så kan du se det. Kan jeg have en god aften? Når man går rundt her på markedet, man møder mennesker i alle aldersgrupper og alting. Der er bare en stemning her, man ikke kan beskrive på et kamera. Folk er fulde, folk er glade, folk de hygger sig. Det er... vi har aldersgrupper fra de yngste til 14 til de ældste på 62. Vi har folk, der kigger meget, der gerne vil sige et ord. Hej. Vi er så glade for at være her. Vi er så hyggeligt for at være her. Jeg tager dig bagefter. Hvis du lige stiller dig derovre. Jamen, vi er virkelig glade for at være her. Det er så hyggeligt i dag. Det er sådan noget TV2, eller? Det finder I ud af. Hvor bliver det postet henne? Det finder I ud af. Okay. Så vi ser os på TikTok. Ved du, hvad Pornhub er? Pornhub? Nej, det er gasdrejende, pigerne. Hvad bringer jeg til Døllefjælde? Pattesutter. Branko. Og hvorfor er du med de 2 veninder? Undskyld igen. Veninder, vi er kærester. Ej, det er sejt. Roskilde Festival, det var hyggeligt at møde jer. Det var også hyggeligt at møde dig. Det var hyggeligt at møde dig. God tur til Pattesutter. Tak. Ej, selvfølgelig får du ikke en tom med øl. Nej, det gør I ikke. Og der er nasserøv af Libitum. Vi skulle på toilettet sammen. Nej, vi skal ikke. Ja, men det er svært at lave nogle gode klip en gang imellem. Jeg synes, han der med toilettet, han kommer hele tiden. Jeg kan jo ikke lade mig være. Hvad var det, du sagde? Når vi prøver lige at gøre sådan her. Det er ham der er gerne lidt på toilettet med dig hele tiden. Ja, jeg ved ikke, hvad han er ude på, men det er forfærdeligt. Ja. Du kommer til at gå sjovt, når du kommer hjem. Ja, hvis han bliver ved sådan, så gør jeg. Nå, men nu begynder vi at komme ind på det gamle del af markedet. Prøv, vi har en her klædt ud. Det viser lidt om Dølle. Hvorfor er du klædt ud? Det er fordi, at det var koldt. Så det har ikke noget med Dølle-stemningen at gøre? Jo, det har det i hvert fald. Prøv, Dølle-stemningen. Hvad bringer jeg til Dølle, og det er jeres første år? Nej, det er ikke vores første år. Er det ikke? Nej, det er 5 år. Det er faktisk ikke. Og hvorfor kommer I igen og bliver ved med at ankomme på Døllefjælde?
Fordi det er mega fedt at være til Dølle. Ja. Præcis. Hvis I skulle give 3 gode råd til folk, der skal herned for første gang og opleve Dølle, hvad vil I sige til dem? Find en tiermis. Ja, fedt en tierdyr. Ja. Ved du hvad? Det er bare meget sjovere, hvis man vil sige det. Ved du hvad? Alting er sjovere. Altså, han fandt sin tiermis hernede. Ja, det var her, du fandt kærligheden. Var det her? Ja. Sådan. Ja. Ved du hvad? Ja. Tillykke med kærligheden til jer to. Ja. Går du nu ud over det, eller drik med din tiermis, ikke også? Yes. Prøv lige at se her. Man kan lukke op her bag. Nej. Tak for i aften. Tak for i aften. Ja. Jamen, alt sker hernede på Dølle. Vi er altså, det er stemningsplads. Og det der er det fede er, lige meget hvor du går hen, så er der et bar, hvor du kan få et fadøl. Der er bar, hvor du kan få et badøl alle steder. Det er ikke alt, der vil filmes, men der er et bar alle steder. Og se. Folk, de hygger sig. Folk har det sjovt. Og folk er penisspillere. Hun ved, at det er farligt, at det er sjælsforvalgt. Det er ikke på TV! Ryger tjallo. Så 5 øl. Så. Nå, hvorfor går Louise til bal? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke fra Holland af. Hvorfor går Louise til bal? Du kan ikke huske det, du. Fordi det er sjælsforvalgt. Altså, nej. Nå, dreng, er det første år på Dølle? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Nå, hvad er det 3., 4. eller 5.? Jamen, det er nok 3. 5. Og der brækker jeg tilbage år efter år efter år. Ølene. Ej, for helvede, Royal ad. Ja, det skulle være Tuborg, ikke også? For helvede. Vi er ikke sponsoreret. Nå, drenge, kan I have en dejlig aften? Nu drikker I lige et par bajer mere, og så sørger I for at hygge jer, ikke også? Jo. Selvfølgelig. Det skal ikke gøre det. Hvorfor går Louise til bal? Hun ved, at det er farligt, at det er sjældent, at bliver hun beruset. Hvorfor går Louise til bal? Hvorfor går Louise til bal? Hvorfor går Louise til bal? Det er for at feste, og det gør vi. Ej, hvor er det smukt sunget med det. Tak, og hvad hedder I? Det er Brian her. Og Fætter. Fætter her. Og hvad hedder bandet? Vi hedder Butterflies. Sådan skal det være, drengene! Ren hygge. Det kan vi lige. Hey, der er jo flere. Kommer I tit her? Hver år, helt til. Det var meget højere og lavere, end hvad jeg havde troet. Jamen, så står man her. Mørket falder på. I et S-tog, eller hvad er det, han synger. Drikker sit bajer og tænker over den stemning, jeg har oplevet. Altså, man bliver bare ved. Det er bare gaven, der bliver ved med at give. Jeg kan godt mærke, at jeg skal ind og have nogle flere fadbamser og mærke Dølle-stemningen. Jeg synes, at vi skal gå en tur igennem Tivoli. Skal vi gå igennem Tivoliland? Nu vil jeg vise jer noget, Dølle også kan byde på. Tivoliland. Tivoliland, det er jo et af de store dele. Det er ikke Kim Larsens Tivoli, fordi de har ikke noget toiletpapir, ifølge, hvad er det, han hedder, Kim Dalsgaard. Men altså, til gengæld har vi tombolaen. Hvad er det, du siger? Jeg siger, at du skal komme nærmere ind og være med. Præcis, og hvad kan man vinde? Man kan vinde alt det, der er i vognen. Og er der gode chancer? Ja, der er større chancer, hvis man prøver. Kan du bare se. Vi har tombolaer. Vi har det hele hernede. Tombola, det er chokoladehjul. Det er ikke så... Du kan da skyde med guns. Du får våben i hånden. Ja. Du kan skyde hernede. Halløj. Jeg kender også folk. Der er karuseller. Der er pariserhjul. Der er alt, hvad du kan ønske dig. No streaming. I'm from England, and I'm not streaming. Snakker du dansk?
No, I don't speak Danish. Det er dig. Jeg følger dig på Snapchat. Følger du mig på Snapchat? Ja. Er det der et shot, jeg skal smage? Nej, men du må godt få en. Nej, vi giver ham en shot. Den er tom. Nå, jeg har da fået fra trylletasken. Ja, det tager vi. Du får 2. Vinder jeg noget? Eller nå, nej, det er Nej, men I skal drikke en med mig her. Okay, jeg tager her. Du får 2. Ja, du tager 2. Så tager jeg en flagermus. Kører du stavnskær? 3, 2, 1, dølle. Nej, vel en. Er I klar? Nej, jeg er ikke klar. Vi kommer fra Døllefjellebuse. Døllefjellebuse. Du kører stavnskær, ikke? Nej, jeg kører danske fragmænd. Jamen, stavnskær, det er sgu da også danske fragmænd. Det er bare Hillerød. Nå, nej, det er der, hvor du kører det. Jeg er fra Lolland. Ja, det er også. Eller det er ikke. Har du en serviet i den der? Nej, det har jeg ikke. Jeg har et trusindlæg. Det er helt med det. Det kan vel noget. Skal I se noget, man ikke må se på ser normalt? Hvad er det der? Hvad det der? Det er et trusindlæg. Jeg tror, det tager shottene. Ja, det er sure alt. Det der, det er så frisk gjort. Nå ja, men det tager lidt. Tak for shottet. Det var så let. Trussebindet. Og trussebindet. Stefan, prøv lige at stille klistret af og sætte panden. Eller hvordan får I det her til at fungere, kvinder? Hvad er det, du har fået der? Jeg har fået et trusindlæg til at tørre mit ansigt i. Men nu skal jeg lige prøve noget andet. Jeg tror, jeg kan tage det på som et hat. Ja, det er Stefan. Hvor er du? På Døllefjelle. Ja, hvilket telt skulle det? Ja, jeg står foran London Pub. London Pub? Okay, jeg er i indgangen, så jeg er ved London Pub om 2 minutter. Ja, men så venter jeg her. Men jeg har et kamera på mig og en mikrofon. Ja, det er som det plejer at være. Jeg venter på dig. Tænk lidt over, hvad vi skulle hedde. Og jeg tror, vi kalder det Kærlighed i førersædet på Døllefjelle. Det kan godt være, det kun er 2 af os, der har været med i dag. Men det er halvdelen af showet. Jeg har ringet til Christian Bunde, jeg kunne desværre ikke være ham. Så... kæft, der sker bare... Basse! Det er Stefan! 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 Skid medielyder. Hvad laver vi lige nu? Vi står og mandeflytter. Men hvad laver vi? Er det et tv-program, eller hvad? Nej, det er YouTube. Er det YouTube? Det er YouTube. Er det podcast? Nej, det er ikke podcast. Det er YouTube. Det er YouTube? YouTube. Alle ude på YouTube. Vi skal like og subscribe. Alle ude på YouTube, de skal synes godt om Stefan. Fordi like og subscribe. Ja, like og subscribe. Fordi Stefan, han er en god kammerat. Hey, hvad så skal jeg have? Du mig hjem senere. Like og subscribe. Ja, Stefan, han er en god kammerat, og han er god nok. Like og subscribe. Ja, like og subscribe, for han er god nok. Det er han. Like og subscribe. Vi ses, Stefan. Vi ses, Victor. Jeg elsker dig, ikke? Jeg elsker også dig, bror. Altså, jeg tror snart, din kameramand, han har drukket din øl. Ja, skal jeg da også have lov til. Like og subscribe. Bror, gæsterne kommer jo automatisk. Det er mig mikrofon. Hvad siger du? Hvad skal jeg sige? Hvorfor er du på Dølle? For at drikke for helvede, altså... Hvad filmer vi for? Noget YouTube. Til hvad? YouTube. Hvad hedder videoen? Hvad går videoen ikke nu. Stefan, han scorer så fucking mange damer, det er helt hjerndødt. Hvad hedder ham der? Nej, det mener jeg. At være lastbilchauffør, det laver damer! Drejne! Min drømmejob er at være lastbilchauffør. Damer! Jeg stiger afsted med jer, boys. Det går ud og skrive nogle damer. Ja, det skal vi nok. Vi var i gang med Tivolilandet. Det var det, vi kom fra. Og jeg sagde jo noget med, at der er Tivoliland overalt på Døllefjelle. Og der er masser af mennesker. Er der noget, man skal prøve, man bliver stiv af, så er det den her satan. 2 sekunder. Er der noget, man skal prøve, så er det den her satan. Det her, det er tekopperne. Og jeg kan love dig for, du bliver slykket rundt som egentlig bare fanden. Det kan jeg godt love dig for. Det er bare et af de ting, du kan opleve. Og nu viser jeg den næste, og det gør vi med et hop. Og nu står vi her ved den næste.
Det her, det er sådan noget Tulu Humlehus. Altså, man går igennem Tulu Humlehus, og det stikker helt af. Vi har jo det hele. Jeg skal ikke prøve den. Det skal jeg ikke. Det har jeg er ædru, men det er for stiv til. Det forstår I alle sammen. Og ved du hvad? Vi har radiobiler, Svend Svingarm. Vi har jo hele lortet. Bare radiobilerne, det er jo guld værd. Jeg skal ikke prøve noget. Det kan jeg godt love jer. Radiobiler. Wow. Prøv lige at se. Radiobiler. Hvad siger I så? Altså, har der noget med, så er det her prøve en tur af radiobilerne. Men ikke mig. Fordi jeg har drukket for mange øl uden at være fuld. Men altså, Dølle har alt at byde på. Og vi har madvogne. Og ved du hvad? I skal lige se noget lækkert mad. Det er prøv. I skal se noget lækkert mad. Og det gør jeg ved at swipe skærmen. Jeg troede, jeg skulle dø. Ej. Fuck, mand. Jeg troede, jeg fik et par på låget, mand. Det var et flot slag, bror. Jamen, jeg bokser også, jo. Og det er hans dårlige hånd, for hans højre hånd er skadet. Så det er hans dårlige hånd. Ved du hvad? Jeg synes, det er smukt. Tusind tak. Det er smukt. Det er smukt. Det er smukt. Det er, Stefan. Prøv, jeg ved godt, man ikke kan dufte igennem kamera. Og I vil ikke kunne dufte igennem YouTube. Men er der noget, der går lige i Kong Albert, så er det det, jeg kan dufte herfra. Prøv, jeg kan bare fornemme, at det her, det er stedet, hvis man skal have noget god mad. Er det her by eller Dølles bedste kebabvogn? Ja, det er det. Det er den bedste kebabmester i Danmark, kan vi sige. Jeg kan dufte det på lang afstand, hvor lækker mad I har her. Er det lækker mad? Ja, det er rigtig godt mad. Jeg er velkommen til at prøve. Må vi prøve en lille smagsprøve af jeres kebab? En lille smagsprøve. Fordi det ser så lækkert ud. Ej, prøv at kæft. Jeg kunne dufte det her helt nede ved indgang. Ej, for helvede. Det her, det ser godt ud. Hvis I kigger her. Det ser lækkert ud. Øj, det er godt. Har du en gaffel? Ved du hvad? Ved du hvad? Jeg skal lige smage på det sammen. Ved du hvad? I kan lige betjene kunder. Så rykker jeg lige til siden. Kom, vi skal lige... Vi smager jeres kunder bagefter. Ej, for helvede. Katrine Bruns storebror. Hvad siger du? Det er Katrine Bruns storebror. Nå, altså Katrine, det er nummer 5, der kan ikke kende mig på grund af min søster. Er det ikke det? Jo. Okay. Skal I have kebab? Ja, vi skal have en rigtig god kebabboks. Jeg sværger. Er de gode? Prøv lige at smage det der. Jeg smager. Du skal smage det der kebab. Ja. Prøv, jeg kunne dufte det der op for indgangen af. Det er 10 ud af 10. 10 ud af 10. Det er 10 ud af 10. Kebab House. Hey, burmeister. Det her, det er kebab, du skal smage, mens jeg holder kameraet. Hvad for en gaffel er det af? Det er det der her i hånden. Nu vil vi bestille en kebabboks. Burmeister, smag det her. Det smager lidt af hjemmelavet fise. Ved du hvad, den sidder lige i skabet. Ved du hvad, det er det, Dølle har alt. Nu har jeg prøvet at smage kebaben, og det smager fantastisk. Ja, det er vi faktisk. De bliver den bedste mester. Bare kom forbi altid. Ja. Ved du hvad, tak for smagsprøven, og kan I have en god aften. Jamen, jeg lige måde. Kan du betale næste gang?
Om jeg kan betale næste gang? Ja. Det kan jeg i hvert fald. Du får gratis næste gang. Hey, mester, det gør du også. Gratis til drengene. Vi kommer forbi senere, når vi er fulde. Det er i orden. Vi ses. Du ser ikke så fuldt ud. Nej, men det kommer. Pas på jer selv. Aha, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow. Det så I ikke. Det virker hver gang. Kommer du tit her? Nej. Oh, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow. Jamen, der står vi også. Han er der, ikke? De er meget stille. Meget stille. Det kan vi ikke bruge til et skid. Så jeg har lige valgt at tage mig en pause. For det her, når man ligger så der på en græsplæne, det er ikke unormalt. Det er mere for de lidt mere fulde mennesker, men folk de tænker ikke over det. Måske tænker de lidt over det. Men jeg hygger mig. Måske kommer der en, der vil ligge sig med mig. Jeg ved ikke lige hvem. Jeg kan ikke få øjenkontakt med nogen. Hvad så, Sultan? Nej. Så måske skulle jeg bare rejse mig op igen. Men altså, Døllefjeld Musmarken. Hej. Hvad er det til? Noget YouTube. Hej YouTube. YouTube. Hvad skal de? Vi skal finde noget drik. Skal de like og subscribe? Ja. Like og subscribe. Like og subscribe. Ja, det ved jeg ikke endnu. Det er meget nyt. Det er fedt mindset, det der. Ja. Altså, hvis I finder det, så finder I det. Hvis I ikke finder det, så... For vi ved ikke, hvad vi hedder endnu, og vi ved ikke, hvad videoen hedder nu. Hvad hedder Døllekongerne? Døllekongerne, ja. Patteslikker, Døllekongen. Ja. Nå, grød. Denise, vi skal have til de der ting, der kommer rundt. Hvad skal jeg sige? Hej, jeg hedder Denise. Hun er meget glad på TJ. Det er TJ. Hvad er det nu, du hedder? Stefan Brun. Nå. Har du ikke været med den der trucker-ting? Hvad hedder det? Jo, det er kærlighed i første. Ja. Kender du ikke Daniel? Stefan. Daniel. Ja. Jeg kender godt Dillerdaller. Ja, han Stefan. Det er Stefan. min nevø. Ej, hvor hyggeligt. Ja, Justin. Ja, Justin. Det er dejligt, dreng. Det er min nevø. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Hvad så, Stefan? Hvad så? Har vi det godt? Det har det godt. Vil du have et billede? Ja, hvis vi kan nå det. Det kan du. Skal jeg tage det her? Ja, det må du gerne. Med din telefon, ellers så får du jo ikke billedet. Nej. Så. Roskilde! Woo! Ja. Ja, det er ude. God aften. Jeg er lige måde, Sultan. Jeg er oliesjejk ned fra Albanien af. Vildt nok. Det er nok derfor, jeg ikke kender dig. Livestreamer vi? Nej, det er ikke live. Hvorfor går vi ikke live? Det burde vi have gjort. Ja, foregår klogt egentlig. Det gør vi ikke. Er det noget YouTube? Ja, det er YouTube. Er du fra YouTube? Nej, men det kommer jeg til at blive. Nå, du bliver på YouTube. Skal jeg så gå ind og følge dig nu, eller? Jeg har ikke oprettet det endnu. Vi er meget foran vores tid. Nå, det er klogt. Du vil være en OG allerede nu for det her. Jeg kan dig fra starten af. Jeg synes, du skal tænke mig alle dine videoer. Du er sådan, du ved, når rulleteksterne ruller til sidst, der skal dit navn stå, og hvad er dit navn? Ja, 100 Selina Roma Hvidmose. Ja, du er nok det eneste navn, der kommer til at stå der. Du får den. Du får den. Vi sørger for, at det står i rulleteksterne, som ikke er der. Det kommer bare op. Ja, jeg vil bare skrive det på skærmen. Skal vi bare sætte din navn her? Jo, peg på navnet. Ja, Selina Roma Hvidmose. Yeah! Har du en Instagram? Vi er rigtig høflige i dag. Ja, jeg har en Instagram.
Ja, du skal ikke give den til mig, du skal give den til Danmark. Jamen, jeg giver den til Danmark nu. Er I klar? Ja, vi er klar. Så skal jeg lige huske, og jeg har også en TikTok. Hvad vil du helst give ud? Du får kun en. Jeg havde det samme på TikTok. Det er klogt. Du er hurtig. Får du det hele med? Og så håber jeg scorer nogle bananas, fordi at, jeg er single. Så ved I det? Det er jeg også. Siger du? Ja, jeg kommer nu, Rikke. Nå, ladies and gentlemen. Rikke, det får du aldrig at vide, hvem er. Men så er det jo, du er single. Jo, men Rikke er min bedste veninde. Se her, jeg plejer at slutte alle samtaler af på den der måde. Vi ses! Nu skal jeg til Rikke. Jamen, jeg følger dig med. Ja. Lo, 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 lo. Yep, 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 yep. Jo, nu skal vi have øller. Jo. Virker den her hoved? Hvad laver I? Det ved vi ikke. Men, hej Stefan, hvad hedder du? Jeg hedder Røsgaard, og jeg går i klasse med Katrine. Du går i klasse med Katrine. Jeg hedder Luna. Hej Luna. Jeg kommer fra Nørrebro. Nørrebro. Jeg har også gået i børnehave med Katrine. Det er min søster, du snakker om, ikke også? Hvad? Ja, min søster, det er hende, du snakker om, ikke også? Nej, bare en anden Katrine, du ikke kender. Okay, det er orden. Nå, kan jeg have en god dølle? Hvad? Kan jeg have et godt dølle? Ja, i lige måde, det har jeg allerede. Ah!